hedder Ida, og jeg er 26 år, og jeg er dyrepasser. Vi avler rødder der, hvor jeg er. Den passer jeg så. Yeah, I'm gonna tattoo this girl today. She's gonna have 2 stars, and it's gonna say one of the above that is gonna have a small text. Der skal stå buy the ticket, take the ride. So yeah, I think that's from the song, right? Det er noget fra en sang af en af mine yndlingskunstnere. Et amerikansk punk-rock-band, der hedder Aiden. Okay, so the size, like this. Like how it fits in here. To fit your what this size. This over size there, and to then be here. over, Okay, yeah. with the writing. Yeah. Okay, yep. Okay, have a seat. I'll be back in a few minutes. Okay. Ida er en pige, vi har set et par gange før. Ja. Hun har fået lavet en hel del efterhånden inde hos os. Jeg får tatoveringer, fordi jeg altid har syntes, det var rigtig flot på mennesker, man har set i medierne selvfølgelig. Så derfor vil jeg selvfølgelig også have selv. Ja, det bliver dejligt. Her der har jeg noget skrift, hvor der står noget på latin. Der står Novus Ordo Seclorum, og det betyder New Order of the Ages. Og det har faktisk også lidt at gøre med det samme band. Forsangeren for det band, han har også et andet projekt. Og det her det er så titlen på hans seneste EP. Og nede på mine ankler, der har jeg nogle vinger, hvor den ene den er rød, og den anden den er blå. Så det er sådan ligesom, det er godt og ondt. Det er sådan, der er en græsgud, der har nogle vinger på anklerne. Det synes jeg var rimelig cool. Og den sidste, som er en af de første, jeg fik lavet, det er, jeg har 2 hjerter på mine skuldre med noget bånd omkring, som er dedikeret til mine forældre. De skulle have haft 25 års bryllupsdag sidste år, hvis ikke de var blevet skilt. Men min mor, hun bestemte sig så for, at vi skulle alligevel holde en lille fest. Så var jeg alle sammen hjemme hos hende og spise, også min far. Så synes jeg, at de skulle have en gave, men ikke en rigtig gave. Så fik jeg lavet den. Også fordi der er ikke så meget, der ændrer sig, selvom de blev skilt. Der står også a lot like 25 years, fordi at de kunne lige så godt have blevet sammen, ikke? Forstændig. Hverdagen, den kan jo godt være lidt kedelig en gang imellem, med krig og sygdom og sult. Altså, der er ikke så meget, man kan gøre. Så er det godt at drømme sig lidt væk. Det er nok det, der betyder mest alt for mig. Okay, that's it. Thank you. Okay, you're welcome. Når jeg siger buy the ticket, take the ride, jamen sådan lidt, nogle gange så har man måske lige brug for at se tingene igennem. Men jeg tror, det er noget med, at hun ikke gider betale for sine egne drinks. Og når hun så er i byen, så er det ligesom om, at så er der lagt op til, køber du billetten, så får du også turen. Altså, så kan man jo så lige give det, hvad man vil. Yeah, we just see, take the ride. Yeah, I don't know. Men altså i dag, så må man også sige B. Det er sådan set det, jeg sådan tænker. Ikke alt det der narre, halløj. Nej. Gin og tonic, og så kører den. Min tatovering er blevet super god. Jeg synes virkelig, han har gjort et godt arbejde. Og præcis som det, jeg gerne vil have. Jeg er meget imponeret over, hvor hurtigt det egentlig gik. Det var perfekt. Jeg er rigtig glad. Det er respekt for, at man er så ligefrem. Ja. Jamen, 100%. Buy the ticket, take the ride. Køb drinken, få knald. Ja. Det er ikke så meget fis.